I 2008 lancerede Post Danmark servicetiltaget Døgnposten. En gratis service, der gør det nemmere for kunder at afhente og sende pakker. Udfordringen lå i, at Døgnposten kun havde 65.000 brugere, hvoraf under halvdelen var aktive. En indikation på, at målgruppen ikke havde forstået servicen. Opgaven var derfor at skabe et koncept, der aktivt kunne øge kendskabet til Døgnposten, samt sikre større forståelse af servicen ved at kommunikere de tre væsentligste fordele. Muligheden for at sende pakker, muligheden for at hente pakker og placering på brugerens nærmeste døgnpost. Den primære målgruppe for kampagnen var kvinder i alderen 30-55, da denne målgruppe i højere grad shopper på nettet og samtidig oftest er den ansvarlige for afsendelse og afhentning af familiens pakker. Løsningen var en alternativ julekalender på Facebook, hvor målgruppen igennem julemåneden hver dag kunne dyste om nye pakker sendt til netop deres døgnpost. Konceptet hed Pakkedysten. Legen gik ud på, at brugerne skulle vælge en pakke, for derefter sende den virtuelt med døgnposten. Herefter skulle brugeren søge på sit postnummer og vælge sin lokale døgnpost via et Google Map. Når det var gjort, var brugeren med i dagens pakkedyst, hvor der hver dag blev udtrukket 5 døgnposte. På et bestemt klokkeslæt åbnede dagens pakkedyst, hvorefter brugeren skulle skynde sig ind for at se, om netop hendes døgnpost var blevet udtrukket. Hvis brugerens postnummer blev udtrukket, galt det efter først til mølle-princippet om hurtigst at være den første til at fange dagens præmie. For at sikre synergi mellem on- og offline-tiltag, tog visualiseringen af konceptet udgangspunkt i Post Danmarks julefrimærke, hvis elementer fik tilført nyt liv på Facebook. I dagene op til lanceringen af pakkedysten blev der indrykket Facebook Ads, ejerskaber og Direct Mail for at generere trafik og interesse for pakkedysten. På kun 2 dage genererede Direct Mailen 3.000 leads, en imponerende konvertering på hele 10%. Ejerskabsbannere på tv2.dk imponerede ligeledes med en gennemsnitlig click-through rate på 1,78% og 3,2 på sit højeste. Brugernes egne statusbeskeder ved tilmelding genererede yderligere hype og interesse for pakkedysten. Inden starten den 1. december havde ca. 3.000 tilføjet applikationen, og i løbet af december voksede antallet af fans stødt. Resultaterne af kampagnen var over al forventning. Det oprindelige mål var 6.000 likes, men på de 3 uger kampagnen varede opnåede pakkedysten i alt 35.842 likes. Og der var ikke kun tale om simpel eksponering. Pakkedysten oplevede en uhørt høj loyalitet og involvering blandt brugerne. Over 60% af brugerne besøgte applikationen 5 gange eller mere, og der blev sendt over 135.000 virtuelle pakker i kampagneperioden. Også på sidens væg var der løbende aktivitet, hvor brugerne igennem hele perioden brugte meget energi hver dag for at overbevise andre om præcis deres døgnposts fortræffeligheder. Brugerne engagerede sig også i konkurrencens funktionalitet og overtog hurtigt en stor del af opgaverne med at besvare andre brugere af pakkedysten. Pakkedysten formåede også at ramme kampagnens primære målgruppe. I alt 67% af dystens brugere var kvinder. Igennem en involverende og underholdende aktivitet formåede pakkedystkampagnen at øge kendskabet til døgnposten, samt klart at kommunikere de væsentligste fordele ved servicen.